Børnenes Brevkasse. Hej alle sammen, og velkommen til Børnenes Brevkasse. Så er det igen blevet tid til at besvare jeres breve med alle mulige spørgsmål om en himmel. Brille. Prøv at se her. Verdens stærkeste chili. Verdens stærkeste chili? Ja, det er det. Han er så stærk, og hvis verdens stærkeste mand er spiseren, så begynder han at græde. Hvor er det vildt. Ja, ved du, hvad der er endnu mere vildt? Nej. Den her. Universets stærkeste chili. Er det den der? Ja. Det er en mormor, der dyrker hjemme i vindueskarmen. Den er så stærk, at hvis man spiser den, så kommer det helt ud af munden på en. Ej, det er vist kun på tegnefilm, sådan noget sker. Og i fjernsynet. Vil du prøve? Nej, tak. Jo, kom du, brille. Nej. Du tør ikke. Jo, selvfølgelig tør. Du tør ikke, brille. Jo, selvfølgelig tør. Jeg bare, jeg bare ikke lige sulten lige nu. Så. Nå, nej. Det spiser han bare selv. Ja, gør du det. Den smager så dejligt. Ja, så laver vi det første brev, ikke? Jo. Vi får et brev. Synes du det her, det var vildt? Så glæd dig til det nye afsnit af Børnenes Brevkasse. Vi kører på Ramasjang fra den 3. november kl. 18. Eller som man siger i Jylland, kl. 6. Nej. Du tør ikke. Nej, onkel Rej. Jo, det er sjovt. Onkel Rej, ikke mere chilifis nu, vel? Altså, nej, ikke mere ild og halløj. Altså.